Jetzt geht's wieder los, som man vist nok siger syd for grænsen. Nu er Bundesligaen tilbage efter en lille vinterpause, og vi åbner, som vanen tro, havde han sagt, når der er en sæsonpremiere i Tyskland med en stor kamp. I hvert fald Bayern München, den ene del af det, Per, er et stort hold. De skal en tur til Freiburg, et hold, som faktisk har gjort det rigtig godt på hjemmebane her i efteråret, men nu kommer altså Bayern München sagt til Freiburg. Var det ikke som om Per fik lidt glød i kinderne? Jo, jeg kan godt se, at han lige... Og man går ud her og ventede i, jeg ved hvor mange uger, som sådan junkie med abstinenser, ikke? Vinterdepressionen er ved at være forbi over hos dig, Per. Men altså, Bayern München, vi har kun et par testkampe at måle på, ellers har de ikke været i kamp siden lige før jul. Jamen, selvfølgelig er de favorit ude mod Freiburg, men Freiburg har altså, de har rykket op og gjort det fremragende, og særligt på hjemmebane har de været stærke. Meget få mål i de kampe, de har spillet på hjemmebane, og det er også lidt det, jeg kigger til i kampen her. Jeg tror, Bayern vinder, men jeg tror ikke, det bliver en kamp, hvor der bliver farligt mange mål. Jeg kigger ind i en kamp med... Ja, under tre mål i sådan et Asian Total-spil, men så kan Bayern jo så rigeligt vinde alligevel. Ja, det kan de sagtens. Jeg tror, vi har lige kigget på samme statistikker, for jeg noterer mig også, at Freiburg har tabt til Leipzig og tabt til Wolfsburg på hjemmebane. Ellers har de vundet de øvrige hjemmekampe 7 i alt, og der er blot scoret 18 mål, 9 til hjemmeholdet, 9 til gæsterne. Må det ikke der er lidt vinterrust hos Bayern München, så under tre mål, synes jeg er godt betalt. Ej, jo, godt nok er det så lige, de er på den arabiske halvø nu for at få banket den værste rust af. Men enig med begge to, fordi de indbyrdes kampe. Sidst der tabte de 2-1, og forrige gang der blev det kun 1-1, så det er sådan en rimelig tæt opgør, som Bayern de plejer at spille. Og det var altså under Guardiola. Med Ancelotti, så kan de fint, Bayern, altså snilt leve med en 1-0-sejr, en 2-0-sejr. Hvis det kun bliver en 1-0-sejr, så vinder jeg, for jeg tager Freiburg på et Asian Handicap plus 2 og 1-64 på, at Bayern ikke vinder nogen store sejr. Det synes jeg er udmærket betalt. Bundesligaen er i gang igen. Første kamp altså i Freiburg, hvor de forsvarende mestre fra Bayern München er på besøg.